Olsen var navnet. Nej, ham behøver vi ikke at bekymre os om. Ham tager til schweiziske politi sig af. Og ham er der som en ingen, der savner. Han er nok i sig selv. Vi er færdige med ham. Ja, ja. Men alligevel. Så kæld han så op, ikke? Jeg skal nok. Kom så bare. Ja. Kom med lykken. Ja. Hvad er det? Der er nogle turister, der er skidefulde. Hvad sagde jeg? Var skide med. Jeg kan bare sige, vi kan jo godt se. Nu skal vi bare lade de grunkerne, de kan have det. Jeg vil ikke hjem til Grimstad. Jeg holder i kjeften på det da, Knut. Ja, hva skal du være? Mån, er min venn Knut her. Han trenger til noen illustrerte tidsskrifter. Ja. Så gjerne. Ja, vi har jo det for en værre smag. Også den dårlige, som man sier. Se her da, Knut. Jeg vil hjem til Grimstad.